hedder Pernille. Og lige nu her, mens du ligger og skal til at sove, så kommer du til at lytte til en lille godnathypnose omkring det at have indre ro. Altså ro i kroppen og i tankerne og i følelserne. Så lige nu så vil jeg bede dig om, at du lægger dig rigtig godt til rette. Lægger dig godt under dynen og mærker hovedpuden af madrassen. Og mærker, at du er fuldstændig sikker og tryg nu. Jeg beder dig om også lige at måske forestille dig, at du kunne snakke med din seng. I hvert fald lige bede den om at passe rigtig godt på dig. Og bed den om, at den hjælper dig til at have en fantastisk nat, hvor du sover godt, sikkert og trygt og dejligt. At du med lethed falder i søvn. Og at du simpelthen sover fantastisk hele natten lang nu. Så lige nu, så vil jeg lige bede dig om at mærke madrassen. Mærk din krop. Mærk, at det er ligesom om, at sengen den fylder dig med en dyb indre ro. Måske du kan forestille dig, at på den side, der ligger på madrassen, altså på den side, hvor kroppen møder madrassen, der kommer der en masse rødder ud. Rødder ud, som kommer ud igennem siden på dig eller ryggen på dig og borer sig ned igennem madrassen og helt ned igennem jorden, helt ned til jordens kerne. Og her slår de her dejlige, fantastiske rødder et hjerte omkring jordens kerne. Og så sender jorden en masse ro op til dig. En ro op igennem de her rødder. Så du mærker nu, at der kommer sådan en dyb, indre, fantastisk ro op igennem dig. Fylder hele dig. Og de her rødder, de giver dig jordforbindelse. De gør simpelthen, at den her rolige energi fra jorden kommer op i dig. Så hver eneste gang du ligger der og sover nu, bliver du fyldt med den her dejlige ro fra jorden. Men de her rødder, de er der også, når du for eksempel bare går lidt hen ad gulvet. Måske du er i skole. Så forestil dig, at rødderne kommer ud igennem dine hænder, ud igennem fødderne, og igen borer sig ned igennem jorden, helt ned til jordens kerne. Så er der altid en jordforbindelse. Du har simpelthen altid ro i dig, tryghed i dig, at det er let, skønt og fantastisk at være dig. Så lige nu, så mærker du bare lige den her ro, der kommer op igennem rødderne, fylder dig, er dig. Du er et med jorden, og jorden er et med dig. Og det gør, at du føler dig så sikker, tryg og rolig. Så nu tager du lige 3 dybe indåndinger. Og mærker, at du bare slapper endnu mere af det. Ligesom om, at du faktisk sådan glider endnu dybere ned i madrassen. At puden og din dyne føles endnu mere fantastisk. Mærker bare roen, der breder sig. Måske også trætheden, der kommer. Det er helt okay. Hvis du falder i søvn undervejs, så lytter din underbevidsthed, altså den her del af dig, som for eksempel trækker vejret, uden at du skal tænke over det. Den del lytter til alt, hvad jeg siger, og så bliver det fuldt og helt sådan inde i dig. Så lige nu, så lige forestil dig en fantastisk, magisk have. Det er måske sådan en have med blomster i alle mulige former og farver, som du aldrig har set før. Måske der er træer med blade, hvor bladene måske er formet som hjerter eller som stjerner. Måske de også har en helt anden farve. Måske der er græs i alle regnbuens farver. Og måske der sådan ude i horisonten er nogle diamantbjerge. De er så flotte i alle mulige farver, og så er der sådan lidt sne på toppen. De er simpelthen så flotte. Og her i den her magiske have, hvor du er lige nu, der er du selvfølgelig bare en god ven eller veninde med, eller mor og far, hvis du har brug for det, for at føle dig fuldstændig sikker og tryg. Du går lidt rundt i den her magiske have, og nyder det bare. Mærker simpelthen, hvor skønt, dejligt, let det er at være dig nu, fordi du har ro.
ro i kroppen, ro i tankerne og ro i følelserne. Du nyder at være dig, elsker at være dig og har det fantastisk på alle måder nu. Så du går rundt her i haven og lægger mærke til, at lidt længere henne, der er der sådan et magisk springvand. Det er så flot, og der er kun lige lidt vand i, så det er fuldstændig sikkert og trygt at sætte dig på kanten. Der er lige vand nok i til, sådan at du kan sidde med fødderne. Og så bare lige have fødderne dækket af vand. Det her magiske springvand, det er sådan, at hvis du nu lige smider al uroen ned i vandet, måske det er uro i kroppen, eller i tankerne, i følelserne. Måske at du nogle gange kommer til sådan, at hvis du bliver lidt ked af det eller vred, så i stedet for kun at blive lidt ked af det og vred, så bliver du meget vred, meget ked af det. Så prøv lige at smide det ud. Prøv lige at smide det ned i vandet. Og forestil dig, at der er sådan et lille, ligesom i et badekar, eller en bruse, der er sådan et lille afløb, et hul, hvor vandet det bare kan løbe ud. Og her, alt det du har smidt ned i vandet, det løber også ud her. Så prøv lige at smide al uroen ud igen. Tankemylder. Måske det er bestemte steder, du oplever den her uro. Det kan være i skolen, eller når du skal lave lektier eller opgaver. Det kan måske være, hvis du skal være sammen med andre mennesker. Prøv lige at smide ud alle de steder, hvor du oplever uro. Hvor du måske får, at det er svært at sidde stille, eller svært at koncentrere sig. Prøv lige at smide alt det ud. Og læg mærke til, at det bare forsvinder lidt ned i afløbet og væk for altid. Og samtidig så kan du mærke, at der fra springvandet ligesom kommer sådan noget, du ved, hvad kalder man det? Man vil nok kalde det sådan støvregn. Så lidt ligesom om, at fra springvand, der kommer der lige sådan lidt støvregn hen over dig. Forestil dig, at det er en masse ro, der simpelthen rammer dig lige nu. Som simpelthen fylder hele dig. Og bliver et med dig. Den her dybe ro. Det er sådan, du er nu. En dyb, indre, fantastisk ro. Samtidig med, at du lige sidder her og mærker støvregnen fra springvandet, som lige fylder dig med ro. Så er jeg lige stille et øjeblik, så du virkelig kan smide alt ud i springvandet. Og når du har smidt al uroen ud, alle de steder, hvor du mærker uro. Måske er det i skolen, eller derhjemme, eller sammen med venner eller veninder. Alle de steder, hvor du kan mærke, at der er uro i dig. At det gør det svært at sidde stille, svært at koncentrere sig, svært at måske lave opgaver eller lektier. Eller måske bare svært at sidde og koncentrere dig om noget derhjemme. Spille eller lege eller tegne. Så smider du lige alt det ud. Jeg er lige stille, men jeg er stadigvæk. Og du er fuldstændig sikker og tryg. Det er simpelthen så godt. Forestil dig måske har lagt sådan en skattekiste i maven, hvor du har gemt alt det her uro. Alle de her trælse ting. Måske er det også noget, der har gjort dig ked af det, eller vred, bange. Så tager du bare lige og smider skattekisten ned i vandet også. For så ved du, at du har smidt det hele ud. Alt det trælse. Alt det, der har gjort dig ked af det, vred, sur, urolig. Al uroen, både i tankerne, i kroppen og i følelserne, også i den her skattekiste. Og så bare se, at den forsvinder ned i afløbet. Og så mærker du bare, at der er ro inde i dig. Ro på tankerne. Ro på følelserne. Ro på kroppen. Og det føles så skønt, dejligt og let at være dig nu. Du nyder at være dig, elsker at være dig. Tillader dig selv at have det godt nu. Du tillader dig selv at have ro i din krop, i tankerne og i følelserne. Så nu rejser du dig op og går væk fra springvandet og mærker bare den her ro inde i dig, trygheden inde i dig, at du elsker dig selv, nyder at være dig, elsker at være dig, at alt er godt nu. Du går lidt rundt i haven
Og lægger lige pludselig mærke til, at foran dig, der ligger der en fantastisk stor, flot rød diamant. Den her røde diamant, den er fyldt med masser af ro. Indre ro. Ro på tankerne, ro på følelserne. Så det er bare let og skønt at være dig nu. Så prøv lige at tage den her røde diamant op og stå med den. Og mærk lige roen. Mærk hvordan at allerede nu, hvor du står med den, så giver den bare så meget ro, så meget tryghed, at det er let, skønt og fantastisk at være dig. Nu vil jeg bede dig om at lægge den her røde diamant ind i dig. Måske du lægger den ind i dine fødder eller i maven. Måske ind i dit hoved, i hjernen, så den allerede giver masser af ro der. Lige meget hvor du lægger den ind hen i dig, så mærker du, at med det samme du har lagt den ind, så fylder den hele dig. Alt i dig. Så der simpelthen er ro alle steder. I hver eneste tanke, følelse, i hele kroppen. I hver eneste celle i dig. Så er der bare ro nu. Dyb, indre, fantastisk ro. Så lige nu, så vil jeg bede dig om at høre rigtig godt efter. Forestil dig, at jeg taler til dig. Taler til diamanten inde i dig. Og alt hvad jeg siger, det er fuldt og helt sådan, det bliver at være dig. Det er simpelthen sådan, at diamanten kommer til at hjælpe dig med at have det hver eneste dag nu. Og hvis du bliver lidt træt undervejs og glider ind i drømmeland, ind i den dejlige søvn, så er det helt okay. Fordi at din underbevidsthed og diamanten lytter til mig. Det er det jeg siger, så det er fuldt og helt sådan, det bliver at være dig. At du er rolig. Har den her dybe, indre, fantastiske ro. Du er rolig. Du har altid været rolig, og du vil altid være rolig nu. Du har en dyb, indre, fantastisk ro. Der er ro i tankerne, ro i følelserne, og du nyder at være dig, elsker at være dig. Du er fuldstændig sikker og tryg. Nyder at være dig. Der er ro. Ro på tankerne. Ro på følelserne nu. Ro på kroppen. Så det er bare let at koncentrere sig. Let at lære nyt. Let at sidde stille i skolen og høre efter. Fordi der er ro inde i dig. Bare ro. Så det er også let, når du er hjemme nu. Fordi du altid har en dyb indre ro, så er det lettere at tegne. Det er lettere at lave opgaver og lektier. Og den her dybe, indre, fantastiske ro, den gør bare, at det er let at være dig. At det er let for dig at være sammen med dig selv. Det gør det også let for dig at være i dig selv. Fordi nu mærker du roen i dig. Du mærker roen i dine tanker. Du mærker roen i dine følelser. Du har altid en dyb indre ro nu. Du elsker at have dyb indre ro. Du nyder den her indre dybe ro. Du er fuldstændig sikker og tryg i den her ro. Du er helt fyldt med dyb indre fantastisk ro. Fra bunden af dine fødder til toppen af dit hoved og helt ud fingerspidserne. Du er rolig nu. Du har en dyb indre ro. Den her ro, den gør, at det er let at være dig. Skønt at være dig. Den her dybe indre ro gør, at du slapper af med lethed. Nyder at være dig. Elsker at være dig. Der er ro på dig. Ro på dine tanker. Og ro på dine følelser. Du har altid en dyb indre ro nu. Du nyder at være dig. Elsker at være dig. Og altid en dyb indre fantastisk ro nu. Du er rolig. Du har altid været rolig, og du vil altid være rolig nu. Du har en dyb, indre, fantastisk ro. Der er ro i tankerne, ro i følelserne, og du nyder at være dig, elsker at være dig. Du er fuldstændig sikker og tryg. Nyder at være dig. Der er ro. Ro på tankerne, ro på følelserne nu. Ro på kroppen. Så det er bare let at koncentrere sig, let at lære nyt, let at sidde stille i skolen og høre efter, fordi der er ro inde i dig. Bare ro. Så det er også let, når du er hjemme nu, fordi du altid har en dyb indre ro, så er det lettere at tegne,
det er lettere at lave opgaver og lektier. Og den her dybe, indre, fantastiske ro, den gør bare, at det er let at være dig. At det er let for dig at være sammen med dig selv. Det gør det også let for dig at være i dig selv. Fordi nu mærker du roen i dig. Du mærker roen i dine tanker. Du mærker roen i dine følelser. Du har altid en dyb indre ro nu. Du elsker at have dyb indre ro. Du nyder den her indre dybe ro. Du er fuldstændig sikker og tryg i den her ro. Du er helt fyldt med dyb indre fantastisk ro. Fra bunden af dine fødder til toppen af dit hoved og helt ud i fingerspidserne. Du er rolig nu. Du har en dyb indre ro. Den her ro, den gør, at det er let at være dig. Skønt at være dig. Den her dybe indre ro gør, at du slapper af med lethed. Nyder at være dig. Elsker at være dig. Der er ro på dig. Ro på dine tanker. Og ro på dine følelser. Du har altid en dyb indre ro nu. Du nyder at være dig. Elsker at være dig. Og har altid en dyb indre fantastisk ro nu. Du er rolig. Du har altid været rolig, og du vil altid være rolig nu. Du har en dyb, indre, fantastisk ro. Der er ro i tankerne, ro i følelserne, og du nyder at være dig, elsker at være dig. Du er fuldstændig sikker og tryg. Nyder at være dig. Der er ro. Ro på tankerne, ro på følelserne nu, ro på kroppen. Så det er bare let at koncentrere sig, let at lære nyt, let at sidde stille i skolen og høre efter, fordi der er ro inde i dig. Bare ro. Så det er også let, når du er hjemme nu, fordi du altid har en dyb indre ro, så er det lettere at tegne, det er lettere at lave opgaver og lektier. Og den her dybe indre fantastiske ro, den gør bare, at det er let at være dig, at det er let for dig at være sammen med dig selv. Det gør det også let for dig at være i dig selv. Fordi nu mærker du roen i dig. Du mærker roen i dine tanker. Du mærker roen i dine følelser. Du har altid en dyb indre ro nu. Du elsker at have dyb indre ro. Du nyder den her indre dybe ro. Du er fuldstændig sikker og tryg i den her ro. Du er helt fyldt med dyb, indre, fantastisk ro. Fra bunden af dine fødder til toppen af dit hoved og helt ud i fingerspidserne. Du er rolig nu. Du har en dyb, indre ro. Den her ro, den gør, at det er let at være dig. Skønt at være dig. Den her dybe, indre ro gør, at du slapper af med lethed. Nyder at være dig. Elsker at være dig. Der er ro på dig. Ro på dine tanker og ro på dine følelser. Du har altid en dyb indre ro nu. Du nyder at være dig, elsker at være dig, og har altid en dyb indre fantastisk ro nu.